Du skal stå af på Vesterport, og så tager du toget på den modsatte perron. Toget afgår med det samme, du kommer ind. Så hvis du gerne vil redde pigen, så har du travlt. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자. Vi har et problem, jeg nåede ikke toget.